Og så bliver jeg hidkaldt. Åh, nu kommer Ypperfyrsten. Må lige se, hvor sur han er. Den lille Ypperfyrsten, der kommer Ypperfyrsten bare. Går han bare helt vildt galt, der den lille Ypperfyrsten. Åh, må lige se. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Det er, hvis bare ved at være på 10 at komme afsted, tror jeg. Den er altså meget stor, den der op, og så sidder den bare meget dumt lige i vinkel af, hvor man sidder. Jamen, kan du ikke godt selv se det? Nu skal jeg prøve at sætte dig i øjenhøjde. Nu skal jeg prøve at se, om jeg også kan få dig til at kigge lidt ned. Sådan der. Der sidder jeg og kigger. Og så har den altså, så tager den altså rimelig meget udsyn, føler jeg. Og den der, den skal lige herude ligge, tror jeg. Sådan her. Og så på sikkerhedsselen, den skal vi ikke glemme. Og så har vi en gang fippen og lippen i busselussen. Er stadig med os. Kom. Sådan der. Ja, vi er på farten. Klokken den er 06.56. Og jeg skal hente det første barn her klokken 7. Så må ikke jeg nå det, det håber jeg i hvert fald. Det kan jo selvfølgelig godt være, at der lige kommer en traktor, og der er kaos trafik heroppe i toppen af byen. Man ved det aldrig. Men der er sådan et kryds, der bare ligesom fuldstændig laver kaos og prop i hele byen. Og jeg forstår ikke, hvorfor det egentlig er, at man ikke siger til ham, sparmanden heroppe, at han skal lukke den vej, som ligger op mod krydset. Fordi når folk de kommer ude fra krydset og vil ind og handle, så tager de den første vej, og tre biler sådan cirka er nok til, at det begynder at blokere. Og så sidder man så og tænker, kunne det ikke være smart at lukke den vej der? Han vil få flere parkeringspladser. Men, altså, jeg ved ikke, om han vil miste kunder på det, men nu holder for eksempel en turistbus derinde. Og så er den vej lige der. Hold nu. Se. Og så kommer der sådan en der. En mega lang betonfætter lige med i byen. Det er simpelthen. Det er simpelthen lidt for mystisk. Det er sådan nogle ting, jeg snakker om, man lige skal være uforberedt på med forberedt på. Jamen så stop dog bus. Tak. Jeg står bare og tykker diesel. Jeg kan bare se, den går op til 17,4. Det har jeg ikke bedt den om på noget givet tidspunkt. Men. Vi holder her. Jeg kan se, at de har været i gang med at lave lang kø. Dem der, for dem må man ikke overhale. Der er en lasterbil, der også drejer. Ja, gul bil. Power people. Ah, det tror jeg så ikke lige på. Jeg vil køre over og hente det her skolebarn her. Hvis du ikke gør noget, så gør lastbilen noget. Og du holder altså først for, skipper. Se, så kommer afsted. Det var lige sådan noget, jeg snakkede om. Nu blev det 59, ikke? Så nu kommer jeg faktisk for sent. For helvede, mand. Der skal jeg så lidt til. Sådan er bøllemister. Og den er bøllemis. Ja, jeg havde en, der nævnte noget med noget telefon. Jeg kan ikke huske, at jeg snakkede telefon her den anden dag. Men det har jeg nok gjort. Har der blæst så meget, at den lige får mig taget de der små krukker der og kastet rundt med dem? Det kan da ikke passe. Det er nok nogle lortunger, der har gjort det. Jeg nævner ikke navn her på kanalen. Det gjorde jeg heller ikke dengang, at der var en anden en, der nævnte noget. Ingen grund til at pege fingre af folk, bare for at pege fingre af dem. Sådan har jeg sgu aldrig været skruet sammen, og det bliver jeg nok heller aldrig. Men derfor er det ikke ens betydning, at jeg ikke lige kan nævne, drøfte eller løfte det, der blev skrevet. I det her tilfælde, så bliver det altså sagt noget med, at jeg skulle have siddet og snakket mobiltelefon. Og det kan jeg ikke lade være med at tænke på. Nu er det sådan, hvis man lægger mærke til de gange, jeg snakker mobiltelefon, er det som regel sjældent, at det er et meget, meget offentligt sted, eller et sted, hvor børn kan komme springende ud fra biler, eller lege, altså byzoner, eller sådan et eller andet den stil. Sådan plejer det som regel at være, at det er meget, meget sjældent, at gøre den slags. Og det, synes jeg, et eller andet sted er en vigtig ting at tage med. Og nu, når jeg kommer til at tænke over det, så er det oppe i rundkørslen op ved Havreslev. Det er ikke lige et sted, hvor der er gang i den, ikke til at overskue eller noget som helst. Jeg synes selv, det er lovligt okay, men jeg kan godt se, at der kunne jo komme barn flyvende ud foran min køretøj, mens jeg sidder og snakker i telefon, hvis jeg befinder mig i et stærkt befærdet område. Og som regel, så plejer jeg ikke at gøre det i byerne. Jeg plejer at gøre det på landet. En Bambi, det er en Bambi. Så er det min egen røv, min egen skyld. Jeg kunne bare holde øjnene på vejen og alt muligt andet. Et barn derimod, det vil jeg have det dårligt med. Men nu kommer mit skolebarn, så nu snakkes vi lige ved senere. Yeah! Så er børnene blevet sat af. Så er børnene eddermame bare lige blevet sat af. Jeg vil sige. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen. Jeg gider ikke, men jeg har lidt på fornemmelsen. Jeg skal over på værkstedet og have gjort den bus færdig rent derovre. I stedet for at ringe efter nogle andre og så sige, i dag skal vi tage sæderne og sådan. Så synes jeg, det ikke er de samme mennesker, der skal gøre alle lortearbejde. Han har 35 mennesker at trække på. Han kan sgu bare gå i gang, kan han den.
men så er der noget med, det er noget med lønningerne at gøre, eller sådan eller latterligt. Men sådan det. Så jeg tror, vi skal over og gøre bus rent igen i dag. Og jeg er på vej over for at tanke. Jeg har trykket igennem, når der kom ikke noget. Ja. Så sådan er det. Så holder vi her. Busse. Det kan godt være, det er træls, for jeg hører på, men der er en lastbil, der blinker allerede bag ved mig. Så hvis han kan, så kan jeg også. Bilen foran mig er mega ligeglad, men det er jeg jo så ligeglad med. Jeg aner ikke, hvordan det er gået med brændstof i dag. Jeg gider ikke engang gå op i det, fordi nu prøver jeg lige at køre den der ugelig i stedet for. Og så se, hvordan det går der. Om der er noget visuel eller synlig forandring. Der var jeg lige ned der. Så lagde jeg lige mærke til det, eller hvad? Det var bare lige læg, mand. Sådan der skal I stå. I skal stå sådan der, ikke også? Og der skal I så blive stående. Hvad F laver du, mand? Der er ikke noget fodgængerovergang, der er ikke noget fodgængerfelt, der er ikke noget som helst, der gør, at de har lov til at gå over. De kan stå der og vente til, der kommer ingen bil, og de er en bums, mand. Ja, yeah. Så det var bare lige det, jeg vil sige, at børnene er blevet afleveret. Og vi er på vej over for et tank. Og hvad var det, vi snakkede om i morges? Og for jer, der er det lige for et splitsekund siden, og for mig, der er det sådan noget kun længere tid siden. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan huske helt der tilbage. Det kan godt være lidt svært en gang, men jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg snakkede om. Men sådan er det med ADHD hjerner. De kører bare derude af. Så får de lige snakket ned ad tidsspor, og så er det det. Jeg tror bare, vi ses over på tankstationen, når jeg får tanket. Og indtil da, så skal du bare føre dig ordentligt og holde munden og sådan noget dillabop der. Tak! Dillabop, dillabop, dillabop! I don't know. I går, hvor er I henne? Der. Og så forsvandt jeg ud af kameraet. Nå, i går, der støvsugede vi det her. Den der. Kan du se den? Ja, der støvsugede vi. Vi støvsugede den der. Vi støvsugede loftet her. Ja. Og vi støvsugede gudjøm også den der, fordi der var også stof på, ikke også? Ja. Så det var jo sådan set det, jeg snakkede om i går. Og gudjøm er da sjovt nok også ind i den anden side, ikke også? Akkurat man til. Ja. Og i dag der er jeg i gang med stolene her, som I lige har set. Så det er bare fedt. Det er bare fedt. Men tilbage til arbejde. Arbejde kalder jeg, det ved I alle sammen udmærket godt, at det gør. Det er derfor, jeg er her. Det er ikke, fordi jeg ikke arbejder. Ellers er det, fordi jeg arbejder. Det kan godt være, det er, fordi jeg ikke arbejder. Og så bliver jeg hidkaldt. Nu kommer Yberfyrsten. Må lige se, hvor sur han er. Den lille Yberfyrst, der kommer Yberfyrsten med. Går han bare evigt galt, der den lille Yberfyrst. Må lige se. Mens jeg er ved at gøre Volvo rent, så får jeg lige en sms eller en besked ind på min telefon om, at jeg skal holde pause fra det og det tidspunkt til det og det tidspunkt. Så tænker jeg, nå, sådan så. Når det ligger et meget skævt tidspunkt, og når det er sådan, så plejer det at være fordi, at Yberfyrsten han har et eller andet til mig. Og ganske rigtigt, jeg stikker lige hovedet ind på kontoret og hører ham. Ja, hvis du nu smutter nu, så kunne du måske nå at holde den pause. Sådan så du kan hjælpe mig igen klokken lige omkring 12, siger han. Nå, okay. Jamen, så kan jeg godt se, hvad jeg skal. Så igen, nu har jeg ikke gået ned til værkstedet nu. Yes. Yberfyrsten har ringet mig op og sagt, jeg skal bruge dig her, der bum bum bang. Så er der ikke rigtig nogen valg, jo.
Bliver du lidt værd med det? You bastard, you! Vinduesviskeren kører lige nogle gange. Det har jeg ikke bedt mig om. Det føler jeg i hvert fald ikke, jeg har bedt mig om. Når jeg blev bedt om at køre et eller andet sted hen og hente nogle børn. Så det er sådan set det, jeg gør nu. Og det skulle jeg efter at sige, ikke være så langt fra mig. Så det skulle være lige til at finde. Lige til at finde ud af. Og så noget. 9 minutter kan jeg se, så det er godt nok. 8 minutter center. Så det gør jeg. Jeg kører derover for at se, om jeg kan finde det. Og så vidt jeg kunne se, så er det skolebørn. Nogle børn af en eller anden art, i hvert fald, der skal hentes. Og så er jeg spændt på at se, om det er springbræt. Det er nok ikke. Ikke når det her noget andet, Brian. Nej, det er også rigtigt, det er også rigtigt, det er også rigtigt. Sådan 11, ja. Jeg kører HD, og så fik jeg lige redigeret en lille bit smule. Jeg fik noget at spise, og jeg fik luftet min hund derhjemme. Klokken er 12, og jeg er på vej ud på farten igen. Og så vidt jeg kunne forstå på det hele, så den der bus der, som jeg har været med til at gøre rent her i dag, den skal så heldigvis godt nok bare lige. Den skal ud og køre i morgen. Det er det busser, de gør. Busser, de kører. Øj, hvad fanden? Hvorfor den her mig lige over? For så dreje der. Det er jo en lortevej at køre på, den der. Man for helvede også, mand. Jeg magter ikke opgaven. Nå, det starter så med, at Brian han kører forkert. Tredje bremse. Hvordan gør Brian det? Jo, det gør han ved at køre efter en adresse, der efter sigende skulle ligge lige uden for min by. Det gjorde den så ikke. Det gjorde den overhovedet ikke. Og så tænker jeg, det var sars. Det var pokker. Skal du godt lade være? Nej, det gider den faktisk ikke. Nå, og så er jeg også lige 20 minutter bagefter. God damn it! Nå, hvad gør vi så? Jamen, så tager vi så bare og siger, fint, vi kører et andet sted hen så. Fordi jeg gik jo så ind og så kiggede på adressen, så tænkte jeg, det var den fejl 40, det der. Det var den trykfejl. Så nu er jeg bare bagefter. Så måtte jeg jo bare lægge fra land og så bare skynde mig alt, hvad jeg kunne. Og det var så det, der skete. Jeg er nu på vej over efter Suldrup skolebørn. Uden lille pigen for en gang skyld. Det er godt nok knaldhamrende lekset, det kan jeg godt sige dig. Det kan jeg så godt lide, det kan jeg godt bruge. Nå, men jeg fik altså de der tre børn af, der kom langt pokker i vold fra. Og nu er jeg så på vej over til Suldrup skole og skal have fat i de børn derovre. Der er to styks. Her den anden dag, der var der 7. Det er bare lige at finde ud af, hvordan filen vi kommer nemmest derovre. Det ved jeg jo godt. Jeg ved det godt. Jeg behøver ikke GPS'en for det. Til at køre pensionister den her vej. Jeg vil smutte igen, og så ses vi senere. Når jeg engang lige holdt da op den bil, den kører langsomt. Vi ses senere. Så har jeg fået klaret den opgave også. Men den var væsentligt sjovere, end den var her den i dag. Jeg skulle bare lige se, hvordan mit kamera havde det, fordi det havde taget styrt. Men den faldt ned derfra. I et sving, og så faldt den der ned i hjørnet. Derned. Jeg har klaret Suldrup skole. Det var ikke noget problem. Der var kun to drenge i dag. Og de var der delen nemlig lige på pletten. Så det var bare at stige afsted med mig. Der skulle ikke ventes på nogen eller noget overhovedet. De var der begge. Det var simpelthen. Det var guld. Det var edersbrudt med guld. Jeg er på vej over til min egen skolebørn nu her. Klokken den er blevet den blev 14:18. Og jeg har god tid i dag, fordi I ikke skal ud med en lille pige på jul først, for at køre herud, for at køre hele vejen tilbage forbi en lille pige med jul, og så køre til Skørving skole. Og det er hul i hovedet. Den her rute her, den giver ingen mening. Vi ses, når skolebørnene lige er læst af B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, T, U, V, S, U, Z, U, R. Men så, jeg har læst det sidste skolebarn af, og nu er jeg på vej hjem for at holde fri for i dag. Det var onsdag. Det var en skøn onsdag. Det var en god onsdag. Nej, det var det faktisk ikke. Jeg kom til at svede som svin over på værkstedet. Det var godt at blive færdig med bussen. Som fri for at skal tilbage til den igen. Måske skulle jeg slet ikke tage tilbage til den, så bare. Men igen, jeg kan heller ikke bare lade sådan et hængeparti være hos de andre. Altså, det synes jeg måske lidt, man gjorde ved at bare sige, tjep. Jeg ved ikke, om den kollega, jeg arbejdede sammen med i går, havde noget på sit vognløb i dag. Det kan jeg umuligt vide, jo. For jeg er ikke en snushane, og jeg går ikke ind og holder øje med, hvad folk de laver. At jeg ikke ved, hvad jeg vil sige. Jeg er på vej hjem. Og jeg skal hjem og holde fri, og så skal jeg ind og redigere, jeg skal lave noget mag. Og så skal jeg prøve at komme tidlig i seng i dag, fordi de sidste to dage, der er jeg kommet i seng på den anden side af 21:30. Og det er ligesom om, jeg skal have købt den. Det får jeg heller ikke gjort. Nå, vi venter lige til senere, til jeg er færdig med at redigere og sådan noget. Fordi jeg tror, jeg mangler nogle produkter af en eller anden art. Noget mælk måske. Og noget pålæg. Ja, og skal jeg tage robrød op i fryseren. Ja, man skal huske at holde sig selv i live, og man kan ikke leve af frosne ting og sådan noget. Det er noget værd at nå det hele.
Jeg skal snart klippe et hæk, kan jeg sige. Det var meningen, jeg skulle have gjort det i sommerferien. Det var meningen, jeg skulle have vasket hunden i sommerferien. Det fik jeg heller ikke gjort. Men jeg har gjort det, altså, det bliver gjort kort tid efter sommerferien, så det er vel også okay på en eller anden måde. Skal lige se, om vi rammer de sten der, det gør vi. Åh, for helvede, så gå der i reverse, når jeg beder dig om at gå reverse. Motherfucker bæver, kill motherfucker bæver. Det der bip der, det skal helst gerne lande på fucker, ikke? Det er ikke så meget bare at være for at være der. Idiot. Den dag, der er en eller anden, der sparker til den sten derude, så bliver jeg meget ked af det. For det bliver den dag, jeg bakker på væggen. Prøv at tage. Men mit navn er Brian, og det her, det er den danske brumbasse. Jeg er færdig, jeg er fri. Jeg har dog ikke trykket igennem. Jeg satser på, at jeg er fri. Det er jo noget, jeg kan lige undersøge. Der var jeg kørt til hjemzonen. Ja, vi venter. Så sådan der. Der var tak for det, og så fri. Det er det, den siger. Cool, så den der. Og det var faktisk rimelig stabil, den der position, jeg satte jer i der. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Det var rimelig syre. Ja. Men hvorom alt inden alt er, så vil jeg gerne lov at sige tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende til næste gang, vi ses? Moin.